Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon. Blik og farver. Farver, faglighed, flotte fyre og frøkner på Priosvej 7B. Det er kanon.